Velkommen til min podcast, som i dag følger op på den her keto-rejse, som jeg har været på i 2,5 måneder. Og jeg har simpelthen fået den allerbedste i Danmark med til at snakke om det her emne, nemlig forfatter og blogger Jane Ferber. God fornøjelse. Hej alle sammen, og velkommen til min podcast, hvor jeg er glad for, at I er her. Og hvis der er nogle nye lyttere med, som skal høre Jane Ferber, så vil jeg bare sige velkommen til, og jeg håber så meget, du har lyst til at blive hængende. Jeg hedder Satie, og jeg har været på keto i 2,5 måneder. Det er noget, som jeg spiste efter, før jeg blev gravid, så faktisk fra jeg var 19 til jeg var 24, så led jeg efter de her principper, og jeg købte faktisk hverken rugbrød eller kartofler eller nogle af de andre kulhydrater, fordi jeg ligesom havde fundet ud af, at jeg fungerede helt vildt godt som person på kød og grønt og fedt. Der skulle gå 5 år med at være mor, før jeg kom tilbage i den gode rytme igen, og det har jeg nu været i 2,5 måneder. Og for ikke så lang tid siden, der ringede jeg faktisk til Jane Ferber, fordi jeg skulle til at gå i gang med hendes bog, Keto på 4 uger, tror jeg den hedder. Og nu har hun så lovet mig lige at følge op på, hvordan det er gået, og jeg har masser af godt nyt at dele med hende. Det kan du høre lige om lidt. I den her episode, der taler vi om kostprincipperne bag low carb. Vi taler om den her julemåned, vi er i, som er fyldt med søde fristelser. Vi taler om nytårsforsæt og kødklimaskam. Men før at jeg sætter samtalen på, så vil jeg bare lige dele med dig, at jeg gennemførte det her interview uden at have spist i 6 timer inden. Og det er faktisk ret vildt for mig, fordi for bare et par måneder siden, så havde jeg et helt vildt ustabilt blodsukker, og jeg havde hele tiden brug for ligesom at spise forud. Altså sådan, nej, nu skal jeg noget svært, så må jeg hellere spise rigtig meget inden. Så det var sådan meget styrende for mig, det her med at spise og det her med mit blodsukker. Men den her samtale, du skal høre om lidt, der havde jeg faktisk ikke spist i 6 timer, fordi jeg faktisk ikke lige nåede at få mad, inden at vi gik på sammen. Og det gør ikke noget, fordi nu mit blodsukker er stabilt, og det er simpelthen, ja, det er et mirakel for mig, og det påvirker min hverdag rigtig meget i den gode retning. Jane Ferber er forfatteren bag bloggen Madbanditten, og så har hun lavet et hav af fantastiske bøger, som jeg virkelig vil anbefale dig enten at ønske til jul, eller købe som en gave til dig selv, eller måske låne på biblioteket. Hun er 44 år, og så er hun gift med en, der hedder Søren, og så har hun tvillinger på 16 år, og er oprindelig fra Aarhus. Det er også en meget vigtig detalje, men hun har boet i København siden 1999. Hun er oprindeligt uddannet i fransk retorik, og det kan man faktisk også se på hendes blog, fordi hun altid skal en tur til Paris. Men hun er også uddannet kostrådgiver med speciale i LCHF og paleo. Hun har også arbejdet i mediebranchen. Dem holder jeg også altid lidt øje med, de der udbrydere, som har været i mediebranchen, og som så formår at skabe en business med deres største interesse, ligesom Jane Ferber, som jo er også en vidunderlig kok, og jeg virkelig interesserer sig for sundhed og low carb kost. Så det er mega sejt også at se en udbryder, der har klaret sig så godt som selvstændig. Det var i 2012, hun sagde sit job op. Og nu arbejder hun simpelthen fuld tid med Madbanditten, og du kan høre meget mere om, hvad det er, hun laver i virksomheden lige om lidt. Tusind tak, fordi du er her. Hvis du undervejs synes, du hører noget, som du gerne vil høre igen, altså hvis du kan lide mit univers, så er du meget, meget velkommen til at trykke abonner på din podcast-app eller følg på Spotify, så får du besked, hver gang jeg udgiver nye samtaler. Jeg har
to mandlige gæster på her i løbet af december, som jeg virkelig kan anbefale, at du lytter med til, nemlig coach Nicolaj Severin og ayurvedisk videnskabsmand Govind Radhakrishnan. Så kæmpe anbefaling til at blive hængende her. Men lad os komme i gang med det, det handler om, nemlig keto med Jane Ferber. Jane, før jeg lige begynder at fortælle dig om de fantastiske ting, der er sket hos mig de sidste 2 måneder, så tænker jeg egentlig for lytterens skyld, at det kunne være meget fedt, hvis du vil fortælle lidt om forskellen på alle de her ord, der florerer inden for den her livsstil. Ja. Fordi nu går jeg og siger, at jeg er på keto, men jeg har også før været på paleo, det er nogle år siden. Ja. Og så er der også det her low carb og high fat, og der er mange forskellige begreber, så vil du prøve at sætte os lidt ind i, sådan, om det er det samme eller hvad det er? Ja, og det er et rigtig godt spørgsmål. Og man kan sige, at dybest set så er vi jo i hvert fald i den samme ende af spektret. Altså vi er jo med alle de her kostfilosofier, som du nævnte, ude i den ende af spektret, hvor man skærer ned fra kulhydraterne. Hvor man typisk går udenom de store kulhydratkilder som kornprodukter og sukker. Og i stedet for spiser en, kan vi sige, en mere naturlig kost, eller måske en mere uforarbejdet kost, typisk med kød, grøntsager og fedt i centrum. Jeg plejer at sige det sådan, at low carb er den overordnede paraply. Vi har ikke nogen sådan præcis definition af, hvad low carb er, eller hvor mange procent af ens kalorier, der skal komme fra kulhydrat, for at man må kalde den low carb. Jeg plejer sådan at sige, at op til måske 100 gram kulhydrat om dagen, så kan vi kalde det en low carb kost. Det er sådan en løs definition, jeg har lavet selv. Det skal sættes i perspektiv med, at en sund kostråds anbefalet dansk kost indeholder omkring 250 gram kulhydrat. Så vi er altså bare ved 100 gram kulhydrat et godt stykke nede. Men når vi så taler keto, så er vi ude i en diæt, som er ekstremt specifik. Fordi der er vi helt ude i den yderste del af low carb. Spektret, for her spiser man så få kulhydrater, som man næsten kan slippe af sted med. Her er vi helt nede og spise 20-30 gram kulhydrater om dagen. Det betyder, at der kun er plads til kulhydrater fra grønne grøntsager. Primært altså salat, grønt og broccoli og grøntsager i det hele taget. Men fordi at keto er så specifik en diæt, jamen, så er det vigtigt også, synes jeg, at vi skelner mellem, altså hvad der er low carb og hvad der er keto. Fordi man kan sige, at en keto vil altid være low carb, men low carb vil ikke altid være keto. Giver det mening? Ja, det gør det. Super. Er du sådan, er du kun keto nu? Altså, skriver du kun om keto, eller skriver du om det hele? Jeg skriver om det hele. Og det fordi keto er så, så hot og så populært lige nu. Så lige netop den her sondring mellem low carb og keto, den er utrolig svær for mig også at få lov at fortælle om, eller få folk til at forstå, fordi det er som om, at lige nu er det kun keto, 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 og det er kun keto, der gælder. Og jeg bliver ved med at tale om, at min egen kost er low carb, og så bruger jeg keto som nogle strategiske værktøjer, eller som et strategisk værktøj. Jeg har sådan nogle, hvad skal man kalde det, strategiske keto-perioder et par gange om året. Altså hvor jeg simpelthen lige tager en periode med nogle sammenhængende uger, hvor jeg skærer helt ned for kulhydraterne, så jeg ender helt dernede i keto-land, altså hvor min krop laver det her skifte i forbrænding, hvor den forbrænder fedt- og ketonstoffer som primær energi. Men det jeg lægger op til i mine keto-bøger, min keto-kursus, i mit keto-kursus, er, at keto er en intervention. Det er ikke nødvendigvis noget, man gør hele året rundt, medmindre man jo selvfølgelig synes, at det er mega fedt, og at man har lyst til at gøre det hele tiden. Men keto kan sagtens være en intervention, man gør i en kortere periode. Og sådan kan jeg faktisk bedst lide også at bruge det og beskrive det. Jeg er lidt i sådan en periode lige nu, tænker jeg, fordi jeg prøver sådan at bygge lidt op til, at det bliver juleaften lige om lidt, og hvor jeg så personligt har valgt at, ja, for eksempel tage den hvide kartoffel ind, som jeg ikke har spist i, det er så 2,5 måneder nu. Ja. Så jeg prøver sådan virkelig at skære ind til benet med kulhydraterne og sådan noget, fordi at så ved jeg, at nu kommer der en lidt fed og sød juleperiode. Ja.
Men har du ikke lyst til at høre om, hvad jeg sådan har oplevet jo, med de her to måneder? Jo, og du ser simpelthen så godt ud. Tusind tak. Jeg kan godt se det på min hud rigtig meget også. Ja, jeg ved jo ikke, hvordan du så ud før. Nej, fordi da vi snakkede sammen sidst, der ringede jeg dig op over telefonen. Ja, men jeg kan fortælle dig, hvordan jeg så ud før. Fordi for to måneder siden, der brugte jeg en størrelse 42 cirka. Okay. Sådan i en normal H&M-butik, og jeg var meget mere oppustet, altså jeg føler vitterligt, at det er en ballon, der sådan, der, jeg har taget en nål, og så har jeg ligesom trykket ballonen, og så er det ligesom fæset et eller andet ud, og det er faktisk også noget det, jeg vil tale med dig om, fordi jeg er gået til en størrelse 38 nu, ja, man kan se det meget i mit ansigt. Min teenage-bonussøn, som ikke ser noget, han spurgte mig sådan, hvorfor kan jeg se dine kindben? Nej. og så, ja, jeg passer mit tøj bedre, jeg har det meget bedre. Jeg har lige været ude og gå en tur på en time, inden vi taler her, og jeg kan gå meget mere til. Og sådan. Så det er over hele linjen. Yeah. Jeg kan mærke, at mit blodsukker er stabil, jeg har en meget bedre humør, jeg føler mig mere som mig selv, men så er der også sket noget i kroppen. Yeah. Men jeg føler selv, at jeg har tabt en masse vand, faktisk. Og jeg ved ikke, om det giver mening, men jeg føler bare, at sådan, jeg har meget mindre væske overalt på kroppen. Men det er også helt rigtigt. Altså man kan sige, altså low carb er jo faktisk en væskedrænende kost. Okay. Altså, så du har mindre væske i kroppen. Måske oplevede du også, at du den første uge havde et lidt dramatisk vægttab. Altså at der røg sådan flere kilo, for eksempel i den første uge. Det er jo noget af det, jeg elsker ved den her kost, at det går så hurtigt. Men det er jo ret almindeligt. Og man kan sige, det er jo ikke fedt. Altså noget af det er jo, men langt størstedelen der i starten er jo væske. Og det handler, altså det handler om forskellige ting. Det handler om, at man, når man sænker kulhydratindholdet i sin kost, jamen så sænker man insulinniveauet i kroppen. Og det betyder, at kroppen giver slip på overskydende væske. Det betyder også, at de kulhydratlager eller kulhydratdepoter, glykogenlagerne, som man har i muskler og lever, de bliver også tømt ud, fordi man jo ikke spiser kulhydrater. Og hvert gram glykogen, altså lagret kulhydrat, det lagrer 3-4 gram væske. Så det er rigtigt, at du har tabt væske også. Det, der så også vil ske, hvis du begynder at spise kulhydrater igen, det er også, at du vil så kunne se også, at så kan du lige, du ved, svinge et par kilo op i vægt. Og det er ikke fordi, at du bliver tyk af at spise kulhydrater, det er simpelthen bare lige den her væskemanipulation, kan man sige. Og den er helt normal, og det kan være rart at vide, så man ikke går i panik, når det sker, og tror, at man altså, tager 2 kilo på, fordi man spiser kartofler juleaften. At det gør man selvfølgelig ikke. Så, men der er den her, den her væskemanipulation, tror jeg, vi bedst kan beskrive det som. Det er også sjovt, fordi den måde, jeg sådan igennem livet, eller ej, det er igennem de sidste 5 år. Fordi for 5 år siden, før jeg fødte min datter, der spiste jeg efter de her principper, og havde det mega, mega godt. Men så efter jeg givet slip på principperne med pasta og graviditet, og hvad der ellers kom ind af sukker, så er det faktisk sådan, jeg har kunne holde øje med mit velbefindende. Fordi jeg ligesom kunne se på billeder og sådan noget. Jeg ligesom kunne se, jeg lignede en badebold. Jeg lignede en, der var blevet pustet op. Ja, det er lidt, det er lidt pudsigt. Og det kommer simpelthen med råbrød og alt muligt pasta og kartofler. Sådan. Jeg bliver bare mere og mere pustet op, men det er ikke rigtig fedt. Nej, min mand og jeg, vi taler nogle gange om det også, og vi kalder det, nogle gange så kalder vi det carb face. Ja. Altså fordi man bliver sådan lidt rund i ansigtet. Altså hvis man lige har en periode, hvor man spiser flere kulhydrat. Ja. Og nogle gange, hvis vi har en periode også, hvor der ryger lidt mere under bord, så er det også som om, altså jeg ser det især også omkring maven, altså mit taljemål, og så det kalder vi, og det er jo, du har jo helt ret, det er jo ikke fedt, altså fordi du kan jo ikke manipulere din fedtmasse så hurtigt, så vi kalder det carb fluff, og jeg skal lige af med det der carb fluff, der sidder dernede om maven. Ja, men det er faktisk ret fedt, synes jeg, på den måde at have sådan en termostat, hvor man har en fornemmelse for, hvor man er kropsligt. Ja, det er rigtigt. Nå, men det bedste, jeg har fået ud af de her par måneder, det er slet ikke vægttab. Altså, der var en veninde, der sagde i går, ej, hvor er du skrumpet, og ja, det er da også dejligt, jeg kan passe noget tøj, der er hængt i skabet i mange år og sådan noget. Men det er faktisk følelsen af at være stabil. Ja. Altså, det er faktisk blodsukkeret, der er så
umådeligt dejligt. Ja. Altså, bare det at kunne skubbe et måltid, det har jeg jo ikke kunnet. Jeg har jo været et monster. Ja. Men det er så sjovt, fordi altså folk de starter med fokus på vægttabet, men når de har været i gang i noget tid, så stort set alle beskriver, at vægttabet bliver sekundært. Mm-hmm. Altså det er fedt at tabe sig, hvis man har kilo at tabe af, og det er rigtig dejligt. Men alt det andet er faktisk federe. Og folk beskriver nøjagtigt, som du siger, jamen der er sådan en ro i kroppen. Det er sådan en følelse af, at man føler sig normal igen. Man er ikke ligesom slave af, at de der, man skal hele tiden have et eller andet, man skal hele tiden spise et eller andet. Man kan ligesom spise eller lade være, og det gør ikke nogen forskel på ens energiniveau, eller ens kognitive funktion, eller man kan ligesom, det er sådan en kæmpe frihed i virkeligheden, at slippe ud af det der spis-spis-spis-mønster, som mange oplever, at de faktisk er lidt fanget i, når de spiser en kost med mange kulhydrater. Og så bliver vægttabet, jamen det bliver bare sådan lidt sekundært til det rare velbefindende, den mere stabile energi, det stabile blodsukker, den forbedrede søvn, det forbedrede humør, alle de ting, som du også beskriver. Det er lidt sjovt, synes jeg. Ja, det er simpelthen en kæmpe gave. Ja. Og det der med netop ikke at ligge under for sit eget blodsukker, at det er det, der styrer ens hverdag. Ja, det er utroligt. Det er så dejligt, og det kan jeg love dig for, at dem omkring mig også kan mærke. Ja. Yes. Men det leder mig faktisk til mit næste spørgsmål. Og det er, om keto egentlig er for alle. Altså den her low carb paraply, du taler om, er det for alle, eller er der simpelthen nogen, der ikke trives på det? Fordi jeg tænker på, jeg kender for eksempel mange yogier og vegetarer, der virkelig føler, at de trives på det. Men er din erfaring, at alle kan trives på keto, eller er det kun for nogen? Altså jeg vil sige, ud fra et fysiologisk synspunkt, så er det for alle. Men som du selv er inde på, så jeg kan bedre lige at sige det sådan, at det er for alle, som har lyst til det. Mm. Fordi det er helt rigtigt, at hvis man nu oplever, at det går imod ens etik, for eksempel at spise kød og fedt, så vil man jo aldrig blive lykkelig med den type kost. Så jeg kan egentlig bedre lide at sige det sådan, at hvis man har lyst til at spise den type mad, som vi spiser, når vi spiser low carb og keto, jamen så er det for alle. Det er muligt, at der findes nogle enkelte sjældne tilstande, hvor det ikke er ønskeligt, men det er svært, synes jeg, at pege på en tilstand, hvor det at spise sig til stabil blodsukker, normal blodsukker, normal blodtryk, normal vægt, normal taljemål. Alle de her ting, som jo samlet set giver vores metaboliske sundhed. Det er svært at finde på et eksempel, synes jeg, hvor det ikke skulle være gavnligt. Mens du fortæller, så sidder jeg og tænker på, jeg har været vinterbader i 10 år, ikke? Ja. Så jeg har bare taget utrolig mange mennesker med til vinterbadning for første gang. Altså jeg tror, jeg har taget sådan noget 20-25 vinterbade-mødomme, ikke? Og folk inden, de siger jo tit sådan, ej, det er slet ikke noget for mig. Det kan jeg ikke lide. Ja, godt eksempel. Men jeg har aldrig nogensinde oplevet nogen, der ikke kan lide det, og som ikke gør det igen. Nej. Og det er egentlig lidt der, mit spørgsmål sådan udspringer fra, om du har oplevet, at der er nogen typer, hvor det simpelthen bare ikke passer til deres livsstil, men det lyder som om, det er mest, når det har noget at gøre med etik. Ja, eller omkring det kan, kød. Ja, det kan være det, men det kan jo også godt være... Det behøver ikke kun at være etik, det kan jo også godt bare være sådan en sundhedsoverbevisning. Altså hvis man nu for eksempel er meget overbevist om, at hvis man spiser fedt, så dør man af et hjerteanfald i morgen. Mm. Altså der er jo mange elementer, kan man sige, i low carb og keto, som man skal sluge og acceptere. Hvis man hele tiden har sådan en nagende fornemmelse bag i hovedet om, at det her måske er farligt, eller man egentlig er i gang med at gøre skade på sig selv ved at spise den her kost, så tror jeg aldrig, man får succes med det. Så sundhedsoverbevisning, synes jeg også, spiller ind her. Jeg synes helt sikkert også godt, vi kan tale om, i hvert fald når vi kommer helt ud til keto, hvor kulhydratindtaget er så lavt, og hvor kroppen laver det her metaboliske skifte over til
næsten udelukkende at forbrænde fedt og ketonstoffer og forsyne kroppen med energi derfra. Jeg synes også godt, vi kan tale om, at det er ikke alle, som oplever optimal trivsel helt derude. Der er nogen, som oplever, at wow, alting klikker bare fuldstændig på plads, når de er der. Men der er simpelthen også nogen, som, altså, som bakser rundt i ugevis, og som synes, at ja, måske er der nogle ting, der fungerer, men der er godt nok også mange ting, der ikke gør. Og det synes jeg bare, at vi skal være helt åbne over for den oplevelse, og så sige, måske enten sige, så er keto ikke det rette lige nu, og så kan du prøve at øge kulhydratindtaget lidt. Måske så du spiser 50 gram kulhydrat om dagen, eller måske op til 100 gram, så du spiser sådan en fin og sund low-carb-kost, og se om ikke det er bedre. Og så hvis du får lyst, så kan du måske på et andet tidspunkt prøve at sænke indtaget igen, og give keto et forsøg mere. Jeg tror noget af det skyldes også, at mange, altså især når vægttab er ønsket, og de hører, at keto er så hot og så populært og så effektivt, at så springer de jo helt fra deres ekstremt energirige og kulhydratrige kost direkte til en ketokost. Det vil sige, de tager alle kulhydraterne væk, men de ender jo også med måske at være nede på at spise en tredjedel af det kalorieindtag, som de plejer. Altså så er der mange faktorer i spil der, og måske er det lidt drastisk at lave så voldsom en ændring, hvor en måske en lidt mere sådan glidende overgang havde måske været mere ønskelig. Men i vægttabsverdenen er tålmodighed jo ikke altid lige det, der er mest af. Nej, men jeg synes da også, der er et kæmpe psykologisk aspekt i at tabe sig, faktisk. Ja, det er der. Helt vildt. Altså, det trigger et eller andet i en om også nærmest, hvem man er. Altså, ja. Hvis man taber sig meget hurtigt. Ja. Ja, men om man kan sige, vi ved jo, altså vi ved jo også, at hurtige resultater kort efter start, altså at man øjeblikkeligt efter start får en følelse af, her er jeg inde på noget, der virker, her er noget, der er rigtigt. Altså, det er faktisk vigtigt for motivationen og for lysten til at fortsætte med projektet. Hvor hvis man starter med at gå igennem en 4 ugers periode, hvor vægten ikke rokker sig, så er det meget svært at holde fast i troen på, at man gør noget, der virker. Det er klart, at hen over tid er man nødt til at få en eller anden form for realistisk, eller man er nødt til at lave en anden form for realistisk forventningsafstemning til, hvad der egentlig er et realistisk fedttab. Men det er vigtigt. Altså det er faktisk vigtigt, at man inden for kort tid oplever, at der er i hvert fald nogle ting, der spiller, for ellers så fortsætter man ikke. Hmm. Det bringer mig til et spørgsmål, som jeg har skrevet ned med et lidt irriterende mindset, synes jeg selv. Fordi noget af det, som jeg tit bliver mødt med, når jeg siger sådan, jeg er på keto, eller jeg spiser ikke så mange kulhydrater, det er sådan, så spørger folk altid, må du godt det? Ja. Må du det? Må du det? Må du det? Hvor jeg bare sådan, jeg er ikke medlem af en sekt med en eller anden guru. Altså jo, Jane hun er guru, men ej, men det der, må du godt det? Ja. Men jeg har skrevet et spørgsmål ned, som er irriterende, ja. Men det er, snyder du nogle gange? Eller vil du sådan indføre os lidt i, hvordan håndterer du det her med? Lukker du nogle gange kulhydrater ind lidt ekstra? Ja, helt sikkert. Det gør jeg. Jeg har et 100% udramatisk forhold til det der. Altså, og det er rigtigt, folk er tit meget hissige med deres tilladlister og forbudtlister og følelsen af, at man skal starte forfra, hvis man kom til at nappe en pastaskrue, imens man lavede madpakke til ungerne. Altså, jeg har det helt udramatisk med det der. Det er knap nok noget, jeg spekulerer over, hvis jeg gør det. Altså, jeg plejer at sige det sådan, at jeg spiser en sund og fornuftig low-carb-kost året rundt. Og jeg stresser ikke over, om jeg spiser en gulerod, eller om jeg spiser mørk chokolade, eller hvad det nu måtte være. Eller om jeg vælger at spise noget kulhydratrigt, hvis jeg er inviteret ud at spise, for eksempel, eller hvis jeg er på restaurant, eller hvis jeg er et eller andet, så spiser jeg det, jeg får serveret, og jeg bestiller også dessert, hvis jeg har lyst til det. Så ja, jeg
jeg forholder mig meget udramatisk til det der. Men hvis jeg for eksempel er i en strategisk keto-periode, hvor jeg siger, at lige nu så spiser jeg keto, og det gør jeg med et bestemt formål. Det kan være, at jeg gerne lige vil et par kilo ned i vægt efter en lidt for festlig jul og nytår. Eller det kan være, at jeg er i en meget travl arbejdsperiode, hvor jeg har brug for den der, det der øget fokus, som jeg synes, det giver, når man er i ketose. Og det kan også godt være, at jeg bare har lyst til at træne. Jeg kalder det nogle gange, altså metabolisk gymnastik. At jeg lige har brug for at træne min krops evne til at bruge de her brændstofkilder. Jamen, så er vi ude i noget, der er så specifikt, hvor jeg siger, jamen så er jeg i gang med en intervention, og så holder jeg mig til det i den periode, hvor det varer. Men resten af tiden, eller så gør jeg i hvert fald, så er jeg i hvert fald mere forsigtig med, altså så drikker jeg måske, hvis jeg skal drikke vin, så drikker jeg måske et glas vin, men ikke tre, eller laver sådan lidt damage control, hvis jeg er ude og spise, og der er dessert, jamen så tager jeg en lille bid af det, men spiser ikke det hele. Altså, så prøver jeg virkelig at holde mængden nede. Men jeg synes virkelig, at for jeg også bliver også nogle gange frustreret af at se de der ting. Jeg tror, at rigtig mange mennesker vil have gavn af og ikke tage det hele så alvorligt, faktisk. Ja, ja, og føle, man taber det hele på gulvet, hvis man snyder lidt. Ja, netop. Ja, ja. Altså noget af det, jeg synes, der har været vildt, det er, at jeg har lavet sådan nogle treat day. Jeg tror, jeg har haft 3 dage eller sådan noget, hvor jeg har sådan givet lidt slip på principperne, hvis jeg har haft gæster, eller jeg har holdt fødselsdag og sådan noget. Ja, så var jeg også til en julefrokost, hvor jeg fik noget alkohol. Altså helt ærligt, jeg synes, det er vildt, at så kan man dagen efter, eller jeg kan i hvert fald så tydeligt mærke, hvor dårligt det har været for mig. Ja. Totalt tømmer man, selvom jeg ikke har været fuld eller noget, men sådan... Altså Hisham, min mand kalder det sådan, åh nej, hun har ketotømmer, men det er, hvis jeg hopper ud af keto, han mener. Yeah. Altså sådan, åh nej, så kan man virkelig mærke, hvad de der ting gør ved en. Ja, ja, og jeg synes især, så mærker man også, altså den der trang til bare at spise flere kulhydrater igen, og bare fortsætte det, og der trang til sukker og til kulhydrater. Og jeg har meget, jeg tror, altså mange af mine valg, sådan til daglig i hvert fald, afspejles også lidt af, men det gider jeg simpelthen ikke. Jeg gider ikke at have det sådan. Mm-hmm. Altså, så det er ikke fordi, at jeg ikke godt kan se det der julechokolade og tænke, nå ja, men det er jo også bare et stykke, og det betyder jo ikke noget. Nej, men det betyder ikke noget. Men hvis det betyder, at jeg skal gå og tænke på sukker og begynde at rode i skuffer for at finde ud af, har vi ikke noget mere af det og sådan noget. Men jeg gider ikke det der. Altså, så er det 100 gange nemmere for mig bare at sige, ved du hvad, jeg lader den der stå, og så vil jeg langt hellere isolere det til nogle lidt mere isolerede hændelser, så det ikke bliver sådan en glidebane hver eneste dag. Altså for mig fungerer det meget bedre på den måde. Men jeg tænker også sådan lidt nu, hvis jeg nu kigger på det der blandt selvslæg og tænker, åh, de gode gamle dage, hvor jeg fik det hver fredag. Hvis jeg nu kigger på det i dag med min bevidsthed om keto, så skifter jeg det ud med noget lækkert for keto. Så for eksempel nu her, når jeg fylder 30 på tirsdag, så er det sådan, åh, jeg skal bare have en sindssyg bøf til morgenmad. Det er lige så godt. Ja, det er det i den grad. Ja. Jamen, rigtigt. Det er min strategi, når jeg tænker på sukker. Kæmpe bøf. Jeg kunne godt tænke mig at dykke lidt mere ned i det her med december, fordi det er jo sådan kulturelt set den måned, hvor vi går amok i Danmark med sukker og kulhydrater. Yes. Hvordan navigerer du det i din egen diæt? Ja, altså man kan sige, altså jeg er jo lige på det punkt lidt heldig og stillet end mange andre. Altså fordi jeg har kontor hjemme hos mig selv. Det vil sige, jeg har ikke nogen kolleger, som stiller småkager frem, og jeg har ikke nogen julefrokoster. Altså jeg har ikke samme grad af sociale ting i december, som jeg ved, at mange mennesker har. Så på den måde, så er det, så tror jeg, at jeg navigerer lidt nemmere igennem det. Men jeg synes, at december er en svær måned, altså egentlig alligevel.
Og jeg tror, at jeg tror ikke, det kun har med de søde sager at gøre. Jeg tror, at det er bare en del af det. Jeg tror, at december er sådan et fint eksempel på sådan en perfekt storm. Altså, fordi det er helt vildt mørkt udenfor hele tiden. Vi har næsten alle sammen mere travlt, end vi plejer. Fordi altså, mange har de her sociale arrangementer. Mange har... vi skal pludselig finde julegaver til hele vores familie, og vi skal planlægge og købe ind og lave mad til jul og juledage, og måske nytårsaften også. Og samtidig så er der det her med familie, som jo på mange måder er rigtig dejligt, men som jo også tit er nogle problematiske relationer. Så på den måde, så tror jeg bare, at vi... det virker, og oven i det her, så er der så de der søde sager over det hele, og vi bliver hele tiden konfronteret med det. Så jeg tror, det er sådan lidt en perfekt storm i virkeligheden, som gør, at jamen, det nemmeste i verden, det er faktisk lige at glide ned i det der sukker og finde lidt tryghed i det, midt i alt det kaos. Så jeg synes egentlig også, at december er svær. Jeg har sådan nogle helt lavpraktiske strategier for, hvordan jeg kommer igennem det, og en af dem er blandt andet, at alt, hvad jeg skal lave, søde sager osv., det laver så tæt på jul som muligt. Altså, jeg laver det ikke den første uge i december, i den tro, at det stadigvæk findes juleaften. Altså, så ved at jeg ligesom laver det så tæt på jul som muligt, jamen så ved jeg, så har vi nogle dage over julen, og min mand har også fødselsdag, første juledag, og så der har vi sådan nogle dage, hvor jamen der står den bare på altså, kager og søde sager og vin og alt muligt. Og så er det bare sådan, det er. Og så har vi et par almindelige dage mellem jul og nytår, og så holder vi en fest nytårsaften. Og så er det det. Altså, jeg tror, hvis man har en sund grundkost, så kan man sagtens, så det er ikke noget problem at have sådan en kortere periode. Hvor det bare er lidt anderledes. Jeg tror, det er mere, det er mere det der mindset, hvis man allerede hen i november begynder at tænke, ej, det nytter heller ikke noget nu, og nu er det også snart jul, så derfor kan jeg lige så godt lade være med at gøre noget nu. Og så pludselig så har vi at gøre med 2 måneder, hvor man ikke gør noget, fordi man føler det for svært. Men 2 måneder ud af et helt år, det er jo meget lige pludselig. Og hvem siger også, at det er nemmere til januar? Altså, det er jo altid svært. Det vil faktisk være mit næste spørgsmål. Ja. Det er det her med, okay, så har vi så overstået december, og så kommer januar, som er den store måned for fitnesscentre og online kurser og det hele, så der bare livsstil fra 1. januar, den skal bare være helt i top. Yes. Har du nogen gode råd, altså med al den erfaring og alle de mennesker, du har haft igennem, der har lagt deres liv om? Har du nogle gode råd til alle de lyttere, der sidder lige nu og tænker, januar, nu skal det være? Ja, men altså, det er egentlig meget moderne at hate lidt på nytårsforsætter. Men jeg er kæmpe fan af nytårsforsætter. Og jeg ser vildt, vildt, vildt mange, som starter i januar og som får kæmpe succes. Altså, som skriver til mig i slutningen af året, jeg startede i januar. Så hvis man har lyst til at starte i januar, så vil jeg bare sige, giv den fuld gas. Januar er i forvejen også en død kedelig måned, og det er en måned, hvor mange af os ikke har mange sociale arrangementer, og man kan sige, at her de sidste par år har det også været en måned, hvor mange har været hjemsendte og har haft hjemmearbejdsplads eller opfordring til at arbejde hjemme. Og for mange så er det en kærkommen lejlighed til, at man lige styrer sin kost lidt ekstra uden alle de her forstyrrelser. Og selvfølgelig kan man sige, at kost som low carb og keto skal jo kunne fungere i et socialt liv også. Men lige i starten og indtil man sådan falder lidt komfortabelt på plads i det, så kan det faktisk være rart, at man lige selv er herre over sine måltider i de første uger. Jeg synes bare, man skal gå efter det i januar. Men jeg synes også, man skal prøve at gør sig nogle tanker om, altså faktisk lægge en lidt mere realistisk plan for, hvad det er, man ønsker at opnå. Og kig måske også på, synes jeg, hvad er det, man er
Altså, hvad er det egentlig, man er villig til at give afkald på? Fordi selvom det er blevet så moderne, og at sige, at jamen, altså, du kan stadigvæk få det hele, og også få dine resultater, altså, der er jeg lidt i den anden grøft, for der er sådan lidt, det kan du ikke. Altså, du skal give afkald på noget, der skal skæres noget fra, fordi ellers så får du ikke, altså, så får du ikke de resultater, du kommer efter. Men nogen har jo meget stærke bindinger til et eller andet, til nogle forskellige ting. Og derfor så kan det være et meget fint regnestykke lige at prøve at lave og sige, hvilke ting er jeg villig til at gå på kompromis med, og hvilke ting er jeg overhovedet ikke villig til at gå på kompromis med. Mm. Altså, hvis nu det er altså det vigtigste i verden, at man drikker et glas rødvin med sin mand fredag aften, og det, altså, og det er bare topmålet af livskvalitet for den person, jamen, så find en måde at inkorporere det i den livsstil. Fordi man er nødt til at lande et sted, hvor man synes, at her der kan man godt være i noget, der ligner for evigt. Fordi det er det mindset, man er nødt til at gå ind i det med. I samme øjeblik, man siger, at når man altså, nu gør jeg det her, indtil jeg har tabt de der kilo, eller indtil et eller andet, og så i sådan en tro om, at man en dag skal tilbage til sin gamle kost. Men det skal man ikke. Fordi går man tilbage til sin gamle kost og livsstil, så kommer de gamle kilo tilbage også. Ja. Så det er også noget med, synes jeg, at ture at kigge på det langsigtede perspektiv, og sige, jamen, hvad er det? Altså jeg synes, og især også med low carb og keto, man giver jo afkald på nogle ting, men man får jo så sørme også nogle ting. Så at se det som en byttehandel, altså ligesom at sige, jamen jeg får en slankere krop, jeg får en følelse af, at jeg er normal, jeg får god appetitregulering, mindre sukkertrang, bedre energi, bedre søvn. Okay, men jeg spiser ikke kage med kollegerne. Altså, jeg vil synes, at altså for mig ville det være et nemt bytte. At jeg siger ligesom nej til det her over, men jeg får bare alt muligt andet for det. Jeg kan jo involvere jer andre i, sådan, hvad det er, vi har byttet ud. Fordi for eksempel min mand, han er sådan en rigtig alkoholkonnoisseur. Han er sådan en, der godt kan lide at købe en eller anden gammel rom, og du ved, samle på vin og alt det der. Men han er faktisk pauset alkohol nu for at prøve det i nogle måneder, okay. Hvordan det vil være uden. Ja. Kiloerne er raslet af, ja. og det har faktisk givet ham den der følelse af, at jeg har fået noget bedre igen. Ja, så det vi har gjort nu i vores nye hus her, som har sådan nogle vinhylder, så har vi faktisk taget alt vinen ud, og så har vi faktisk begyndt at samle på olivenolie. Fordi vi har sådan en sydlandsk familie, hvor min svigerfar bor i Marokko, min svigermor bor i Milano, så vi kan faktisk altid bringe olie med hjem i stedet for vin og sådan noget. Og det er jo en af de der, hvor min mand, han havde en bevidsthed om, jeg samler på alkohol, jeg er god til vin og alt det der. Så har han lige prøvet af, hvordan vil det være uden, og så har han faktisk fundet ud af, det er faktisk federe uden, og han har tabt sig af det. Ja. Jamen det er et super eksempel på en god byttehandel. Og som også ender med at være tilfreds med. Altså hvor man synes, at man får mere, end man giver. Og det er ret afgørende, tror jeg, for at man har lyst til at fortsætte det. Ja. Jeg har også et spørgsmål med, jeg har fået fra nogle følgere, som sådan har fulgt min keto-rejse på Instagram. Ja. Og det er også noget, jeg selv har besluttet mig for. Det skal jeg altså spørge om. Generelt så er der faktisk mangel på kritiske spørgsmål i podcastverdenen, men nu kommer der et. Og det er det der handler om kød. Fordi vi får jo den store hammer i hovedet lige nu med kød og CO2 og klima, skam og det hele. Ja. Og det er en af dem, som rent mindsetmæssigt har det været svært for mig at sluge den, fordi det er moderne at være vegetar og have kødfri dage. Ja. Hvordan forholder du dig til hele det her spørgsmål om kød? Åh, det er et virkelig stort spørgsmål. Jeg spiser kød, og det gør jeg hver dag. Jeg er meget optaget af at spise nok protein. Protein behøver jo ikke at betyde rødt kød. Det kan også betyde fisk og æg og fjerkræ. Men jeg spiser nu det hele. Jeg har det lidt vanskeligt med den debat,
fordi jeg synes, vi tager et ekstremt komplekst problem, som er klimaproblematikken, og så reducerer vi det til et spørgsmål om kød versus ikke kød. Mm-hmm. Og det synes jeg simpelthen er forenklet. Altså vi kan foretage mange, mange, mange gode klimavalg. Vi kan køre mindre bil, vi kan cykle mere, vi kan flyve mindre, vi kan købe mindre elektronik, vi kan forbruge mindre. Altså der er mange, mange ting. Og det som vi jo helst hver især skal være tilfredse med, er summen af vores handlinger. Jeg ønsker mig, at vi begynder at tale om at producere kød på en mere bæredygtig måde. Fordi det kan man godt. Af en eller anden grund er det bare ikke særlig populært. Men det synes jeg. Jeg synes, at kød er en. Jeg synes, at kød er en ekstremt vigtig del af vores kost. Og jeg er faktisk meget urolig for, hvad det kommer til at føre til med den her kødskam, eller hvad vi skal kalde det. Jeg sammenligner det en lille smule med tilbage i 70'erne, da fedt var den helt store synder, og ligesom blev udråbt til, at vi skulle alle sammen stoppe med at spise fedt, og fedt var usundt, og fedt var farligt, og fedt var alt muligt. Og der kan man sige, vi har sådan en opfattelse af, at hvis man, altså det kan ikke være farligt at tage noget ud. Hvad skulle der dog ske ved, at vi tager noget ud? Men det, som vi tit glemmer, det er, at vi kan ikke tage noget ud, uden at lægge noget andet til. Det vil sige, hvis vi fjerner en ting fra vores kost, så begynder vi at spise mere af noget andet. Det er også derfor, når vi fjerner kulhydraterne, så begynder vi at spise mere fedt. Fordi der skal jo, altså vi skal spise et eller andet. Og det man kan sige, det der jo skete, da vi skulle spise mindre fedt, det var jo ikke, at folk begyndte at spise mere broccoli. Nej, de begyndte at spise flere kornprodukter, mere sukker. Producenterne begyndte at fylde stivelse og sukker i deres produkter, fordi de mistede konsistensen og smagen, da de tog fedtet ud. Så vi lavede i virkeligheden pludselig sådan et bytte, hvor vi fik, altså, vi fik mindre fedt, men så fik vi mere kulhydrat ind ad den vej. Og det er sådan en lidt kontroversiel tanke, at den del har bidraget til den fedme- og diabetesepidemi, vi har i dag. Men en eller anden form for rolle har det jo nok spillet, fordi hvis vi taler om, at du tager fedt, naturligt fedt ud af kosten, så fjerner du pludselig et element, der mætter. Og i stedet for, så putter du noget i, som giver de her hurtige stigninger i blodsukkeret, hvilket betyder, at du bliver hurtigere sulten igen, så du spiser samlet set mere over dagen. Og når du gør det, jamen så på et eller andet tidspunkt, så begynder vægten jo at gå op. Problemet er bare, at nu er vi ved at gøre det samme med kød eller med protein. Og kød og protein er jo det mest mættende makronæringsstof, vi har. Så når vi tager det ud, jamen så skal der noget andet ind. Og hvis det også kommer til at betyde, at folk så fylder mere brød, pasta, ris, sukker på tallerkenen, så har vi lavet et virkelig, virkelig sløjt bytte. Så det er egentlig mine bekymringer med det. Og dermed kan man også sige, selvfølgelig er der også nogen, som lykkes med at spise en sund vegetarisk kost, og trives med det også, og det er glimrende. Jeg synes, at i forhold til keto, hvis man for eksempel gerne vil have en kødfri dag, så kan man jo tage en fastedag. Det er jo meget almindeligt. Altså i keto-kredse også, det er jo, at man begynder at spise færre måltider, og nogen lægger en ugentlig fastedag ind. Så kan man sige, at det kan så være ens bidrag til Meat Free Monday. Det vil sige Fasting Mega Friday. Mega godt tip. Mega godt tip. Helt vildt. Jeg har også lyst til at sige, ud fra det, du lige siger, at det der med, at fedt gør dig ikke nødvendigvis fed som person, ja, hvis du får fedt i den rigtige kombination. Og det er jeg, du og jeg er jo et levende bevis på. Altså, jeg elsker jo den her kost for, at jeg må
jeg må få. At jeg tager så meget fedt ind, fordi det gør mig stabil. Så det er sådan, jeg tror, der er mange, der vil kigge på min tallerken og være sådan, hvordan kan du lige have tabt dig så meget? Ja. Men det er jo, fordi alt det andet ikke ryger ind. Altså, det er jo fordi, at man bliver mæt og tilfreds, og det lyder helt vildt banalt at sige, men hvis man er mæt og tilfreds, så spiser man jo ikke. Man sidder jo ikke og føler sig mæt og tilfreds, og så går man ud og spiser en pose Matador-mix. Mm-hmm. Og det er jo alt det, man har taget væk i virkeligheden. Og så er det rigtigt, jo, man har også lagt mere fedt til, men over den store kamp, jamen, så bliver kalorieindtaget faktisk lavere. Jane, jeg synes jo, du er en mega god formidler, og du er så god til sådan også at formidle i dine bøger og din blog, sådan meget diplomatisk, sådan at alle kan være med, og alle kan forstå det, og du udskammer ikke nogen, det elsker jeg. Mm, tak. Jeg synes faktisk, når jeg følger folk, der prædiker keto og sådan noget, for eksempel på SoMe, det er en ret stor SoMe-trend også på Instagram, så kan man tit få sådan lidt udskamning også med nogle af de der keto-guder og alt det der, men jeg synes virkelig, du er god til at formidle det på sådan en inkluderende måde. Ja, tak. Men, der kommer et lille men. Jeg har også lagt mærke til, på din Instagram for eksempel, der kan du også godt finde på at reposte noget, som jeg nærmest oplever som sådan sundhedsaktivisme. Altså, du kan godt finde på sådan at dele noget omkring den her sukkersæson, vi er i lige nu og sådan noget. Er du lidt en sundhedsaktivist også? Ja, det er jeg helt sikkert. Ja, men hvad har jeg delt med sukkersæson? Du delte sådan, altså det er bare fordi, nogle gange så deler du noget på din Instagram, som ikke er dig, der har sagt det, men det måske er noget, du gendeler, ja. sådan noget med, nu er vi i den sæson, hvor folk spiser kage, og der er Halloween, og der er december, og der er jul, og sådan noget. No wonder why people are ill, eller sådan noget, ikke? Ja, jeg er helt sikkert sundhedsaktivist. Altså, med stort S. Men jeg er samtidig også det er nogle gange lidt svært at forklare. Men jeg er faktisk dybest set ligeglad med, hvad andre folk gør. Jeg synes, at alle har ret til at gøre det, som de hver især føler er bedst for dem selv. Og ingen ved det bedre end dem selv. Og det er også, og det synes jeg også hører til i køddebatten, for eksempel, at altså, vi har tit meget travlt med, at vi gerne vil have, at andre folk skal tage de samme valg, som vi har taget. Altså for eksempel folk, som har været vegetar i årvis. Altså har pludselig nu en åbning til, at andre folk skal nu også være vegetar. Men for dem er der i virkeligheden ikke noget valg i det, fordi det er et valg, de har truffet for 100 år siden. Altså det vil være det samme, som hvis jeg sagde, altså, jeg synes, alle folk skal lade være med at køre bil. Fordi det vil påvirke mig 0%. Jeg kører ikke bil. Jeg har ikke nogen bil. Jeg cykler og går over alle steder, jeg skal hen. Men så det vil være fuldstændig gratis for mig at sige, at alle skal stoppe med at køre i bil. Men jeg synes bare, at når vi taler sundhedsaktivisme, jamen jeg vil gerne stå meget, meget fast på mit. Men hvis der kommer en til mig og siger, nu skal du høre, low carb var ikke for mig. Jeg har det rigtig godt på en anden slags kost, eller jeg har det bedst, hvis jeg spiser kartofler til aftensmad, eller... Altså aldrig nogensinde i nogen verden kunne jeg finde på at sige, nej, din oplevelse må være forkert. Altså, du må helt sikkert have det bedre, hvis du tager de kartofler væk. Det er overhovedet ikke min sag. Mm-hmm. Så på den måde, så synes jeg, at jeg tillader folk al frihed i verden, men jeg vil meget gerne også have den samme frihed retur. Altså, skrub ud af min tallerken, har vi nogle gange diskuteret inde på min blog. Altså at lade være med at hoppe helt over i min tallerken. Hvad der ligger på min tallerken er min sag, på samme måde som det, der ligger på din tallerken, er din sag. Mm. Og det synes jeg også er lidt tilbage til det der med sådan, må du godt spise det? Ja, altså... Jeg bestemmer selv. Jeg bestemmer faktisk selv. Ja, fuldstændig. Ja. Men det er sjovt, fordi altså, i forhold til den der kødskam og sådan noget, som jeg har haft, fordi hele mentaliteten lige nu er kødfri dage og vegetar, vegetar, vegetar,
så må jeg faktisk også sige, jeg føler vitterligt, hvis man laver den store livsregning. Mig på kød er et meget bedre menneske, har meget bedre overskud til alle mulige andre ting i samfundet, end hvis jeg var vegetar. Det kan jeg love dig for. Hvis jeg var vegetar, så ville jeg være sur, og jeg ville have et hul i maven. Og jeg har prøvet det i 4 år, så jeg ved det. Okay. Jeg ville have et hul i maven, og jeg ville simpelthen bare ikke være et lige så godt menneske. Nej. Altså for at være helt ærlig. Nej, så det er også et bidrag, kan man sige. Ja, det føler jeg. Bidrag med mere i verden. Det... Bidrag med din entrecote. Ja, det er mere pizza. Oha. Ja, ej, jamen, det er... ja, jeg vil faktisk i virkeligheden... Altså, jeg vil faktisk i virkeligheden... Altså, jeg vil faktisk ønske, at vi havde en sundhedsdebat, som gik på noget helt andet. Altså, fordi jeg synes, at der, hvor... Altså, der, hvor det store slag skal stå, det er jo mod den her enorme industri af ultraforarbejdede madvarer. Og uanset hvilken kost du spiser, så slipper du nådigst fra det ved at spise mindst muligt af det. Og jeg synes også, at altså, man kan sige, altså veganisme for eksempel, er jo, altså, det er jo fødevareindustriens våde drøm. Altså de har ikke haft så god en mulighed. Altså, de har ikke klappet så meget i hænderne siden den der fedtfrie bølge. Fordi pludselig så kan de... altså, det er den største kommercielle succes siden fatfree. Fordi nu kan de begynde at producere køderstatningsprodukter og veganske alternativer til alt muligt. Yeah. Og ingredienserne, som de putter i, er noget værre skrammel. Det er... super billigt, hvilket betyder, at avancen på deres produkter er super højt. Er super højt. I modsætning til kød, for eksempel, som er dyrt at producere, og som er svært at blive rigtig rig på. Altså, du kan fandme godt nok blive rig på at sælge veganske alternativer til kød eller andre produkter. Og jeg synes virkelig, det er der slaget skal stå. Og så kan man sige, vil du gerne spise vegansk kost? Det kan du heldigvis sagtens gøre uden alle de der produkter. Og det her, det gælder jo i virkeligheden ikke kun vegansk kost. Det er bare det, som vi ser mest i supermarkederne. Men hvis du kommer til USA for eksempel, så ser du jo, at det samme gør sig gældende med keto. Der kan du jo få keto-produkter af alting. Mm-hmm. Keto-tortilla, keto-brød, keto-muffin, keto-cookies, keto... Altså keto, alting. Ja, fuldstændig. Men ultraforarbejdet mad er ultraforarbejdet mad, uanset hvilken kostfilosofi du stempler på den. Og det synes jeg bare er... Det synes jeg bare er skidevigtigt, og jeg synes faktisk, det er der, det store slag skal stå. Fordi altså, der er ingen, der bliver sundere af at spise keto muffins i stedet for almindelige muffins. Men der er heller ikke nogen, der bliver sundere af at spise en eller anden ultraforarbejdet køderstatningsprodukt i stedet for et almindeligt stykke kød. Jeg sidder og griner, fordi mine favoritpodcaster, de har altid sådan nogle reklamer, de bor i LA, ikke også? Og de er sådan, this is keto-friendly. Yeah. Altså sådan, du taler om en mueslibar. Ja. Yeah. Altså... Kan den få mig i ketose? Det kan den sgu da ikke. Nej, det er så det er så tarveligt. Og der kan man sige, af en eller anden grund, og det er jo egentlig lidt mærkeligt, altså med tanke på ketos popularitet, men industrien er jo ikke gået med herhjemme, nævneværdigt i hvert fald. Og det er måske også et udtryk for, at der er ikke rigtig penge at tjene på det. Altså, der er ikke nogen, der bliver... Der er simpelthen ikke nogen, der bliver rige af at sælge blomkålsris, færdige blomkålsris, eller hvor de der ultraforarbejdede produkter, altså, folk bliver millionærer af det. Men hvis vi skulle slutte af sådan på en, du ved, opløftet måde, altså... Fordi det er mega deprimerende, det der, virkelig. Ja, det er det. Men jeg sidder bare, når du fortæller om alt det der forarbejdet, så sidder jeg bare og tænker på alle de mega smukke råvarer, jeg har i mit køleskab lige nu. Jeg har fundet min lokale landmand. Det, altså, den her livsstil, det handler jo om virkelig
gode, lækre råvarer. Ja, har du lyst til at tale lidt ind i det til de mennesker, der måske tænker nu, efter at have hørt det her, at nu vil de så småt gå i gang med keto? Altså, hvad handler det egentlig om? Jamen, jeg synes, keto handler jo først og fremmest om at skære ned fra kulhydraterne. Altså, det er det vigtigste element. Hvad man gør derudover, er, det er ikke helt ligegyldigt, men det er næsten ligegyldigt. Fordi når kulhydraterne, altså de store kulhydratkilder, som korn og sukker blandt andet, er væk, jamen, så skal vi jo have noget andet på tallerkenen. Og det, som går ind og erstatter de ting, er typisk grøntsagerne. Det vil sige, at man spiser faktisk, mange oplever, at de faktisk øger deres grøntsagsindtag, selvom de spiser færre kulhydrater. Fordi pludselig er der broccoli på tallerkenen i stedet for pasta, eller i stedet for kartofler, der er strimlet spidskål i stedet for pasta og spaghetti, og der er blomkålsris eller hakket blomkål i stedet for ris. Så på den måde, så kommer grøntsagerne til faktisk at spille en større rolle. Men man skal også have noget at blive mæt af. Og det er jo der, hvor protein, de animalske proteinkilder og fedt kommer ind i billedet. Hvis man ikke er komfortabel med at spise kød, jamen så kan man spise æg og fisk og fjerkræ i stedet for. Det er lige så fint. Hvis man hvis man vil spise over hele spektret, jamen så gør man det. Det gør jeg selv. Jeg spiser masser af fisk og æg og kylling også, men jeg spiser også kød. Og så er der jo fedtet. Og fedtet er sådan, fedtet er en lille smule sværere, fordi fedt i virkeligheden er vores variabel i kosten. Det er her, hvor, det er her, hvor vi med fedtet styrer vores kalorieindtag, for eksempel. Så fedt er i virkeligheden ikke en free food. Altså, du kan sagtens spise så meget fedt på en ketokost, at din vægt står stille, fordi du kommer i energibalance. Det, som jeg anbefaler, det er, at man starter med at bare spise det kød og det fedt, man har lyst til. Og det kan man gøre i en uge eller to. Og det, der så sker for langt, langt, langt de største mennesker, det er, at de får en naturlig appetitnedsættelse, så de spontant begynder at spise mindre. Man spiser simpelthen mindre, når man er mindre sulten. Sådan er det bare. Men for nogen sker det ikke helt i samme grad, og de kan have brug for at lave en forsigtig nedskæring i deres fedtindtag. Og så er det jo rigtigt. Så pludselig så har vi jo at gøre med, vi har at gøre med nogle uforarbejdede madvarer. Vi spiser masser af grøntsager, vi spiser animalsk protein, altså kød, æg, fisk, fjerkræ og fedt. Så vi har jo, der er et eller andet sympatisk i, tror jeg, som jeg oplever, mange er rigtig glade for os, at der er sådan en, der virker, det kan føles lidt som sådan en tilbagevenden til den gode gamle måde at lave mad på. Altså, vi tager piskefløden og ikke creme fine frankenfood nede i køledisken. Altså, vi tager de ægte varer, vi tager dem med det naturlige fedtindhold. Vi går ikke ud af vores vej for at finde et produkt, der ligesom er, hvor man har manipuleret det og taget noget ud. Og jeg tror, mange oplever det som meget sympatisk. Men samtidig oplever rigtig mange også, at de pludselig kan lave helt vildt lækker mad. Altså det vil sige, at dem, som spiser mad, som sidder rundt om bordet, de synes pludselig, at maden smager helt vildt godt, fordi at mad med et naturligt fedtindhold smager godt. Så man får også lov til at være, og man får lov til at shine lidt i køkkenet. Og det er jo altid dejligt også. Ja, jeg plejer at sige, at jeg elsker mine råvarer så højt, fordi de elsker mig. Fordi det er gode råvarer. Og de giver mig så meget. Tusind tak for den her snak, Jane. Ja, velbekomme selv, tak. Og jeg kan jo godt sige til lytterne, at du har masser af gratis ressourcer. Altså man kan finde masser gratis på din hjemmeside. Man kan låne bøger på biblioteket. Men er der også noget, man kan købe, hvis man gerne vil i gang med det her? Ja, altså det er der jo helt sikkert. Jeg har jo skrevet en hulens masse bøger også. Jeg synes nu, hvor vi taler januar og keto og i gang med vægttab måske, så vil mine to keto-bøger være de mest velegnede. Jeg har lavet en bog, som hedder Keto, optimere din fedtforbrænding og gå ned i vægt, som er, som giver et lidt dybere indblik i kroppens vej. Altså det kroppen skal igennem fra kulhydratforbrænding til fedtforbrænding, altså det her skifte, der sker over til ketose. Og den indeholder også opskrifter og kostplan og alle de her ting.
hvis man ikke er så interesseret i at dykke ned i alt det der nørdede noget, har jeg også lavet en bog, som hedder Keto på 4 uger. Og den er, det er mere sådan en praktisk bog, som ikke nødvendigvis fortæller dig, hvordan det virker, man bare fortæller dig, hvad du skal gøre for, at det virker. Så du skal spise det her, du skal ikke spise det der, og så er vi lidt hurtigt videre. Og det er jo lige præcis den bog, jeg har gået ud fra. Ja. Og det er altså at gå fra størrelse 42 til 38 på 2,5 måneder, så jeg anbefaler den. Ja, men det er godt. Det er også sådan en rigtig, så også en rigtig fin bog. Og for dem, som har brug for en mere grundig og gradvis indføring, og som har brug for måske også at bygge nogle mentale strategier på. Altså fordi, som du selv sagde tidligere, så vægttab er i høj grad en psykologisk disciplin. Det er rigtigt, det spiller en rolle, hvad vi har på tallerkenen, men vi skal faktisk ind og ændre nogle ting også i den måde, altså i vores vaner, vores tanker og vores mindset, og den måde, vi tænker om os selv, og den opfattelse, vi har af os selv, og hvad vi kan osv. Så hvis man ligesom har brug for både hjælp til mad og kost og livsstil, men også til det her ben, som handler om de mentale redskaber, så har jeg også et kursus, et online kursus, som man kan melde sig på inde på min hjemmeside. Så er lytterne godt rustet til at kaste sig ud i den her fantastiske livsstil, og jeg vil sige tusind tak for din tid. Jeg ved, du har rigtig travlt i øjeblikket, så jeg er så glad for, at du er stillet op. Velkommen, tak fordi jeg måtte være med. Og hvad, hvor er Jane Ferber bare en mega dejlig gæst at have med. Vi sad jo hver for sig og optog ind på sådan et online podcaststudie, og var hun bare nærværende og nem at snakke med, og sådan mega behagelig også. Det har i hvert fald været en stor ære at have dig med, Jane, så tusind tak for det. Hvis du kunne lide, hvad du hørte, så er du meget velkommen til at følge podcasten eller abonnere. Du kan også skrive din feedback til mig, jeg hedder Underfladisk på Instagram. Og så er det også altid rart, hvis du har lyst til at dele mit indhold, f.eks. på din Instagram story. Det er altså noget, der hjælper mig og min drøm om at leve af at podcaste. Tak fordi du lyttede med, og vi høres ved.